Hej, jeg hedder Henny Sommer, og jeg har været adjunkt og lektor i 23-24 år, og derfor har haft med rigtig mange studerende at gøre, også studerende, som har været i gang med at skulle skrive deres opgaver til eksamen. Og det er nogle af de erfaringer, som jeg vil give videre i dag. Det er nummer 2, som jeg skriver, eller som jeg laver om det her, og jeg vil formodentlig lave 1, måske 2 mere. Men i hvert fald 3 i alt. Der er selvfølgelig meget mere til det her, end det jeg når at komme ind på i løbet af de her små klip, som man kan lægge op på YouTube. Så det er klart, at jeg også kan læne jer op af det, der er skrevet om opgaveskrivning, og ikke mindst, I skal sørge for at få den vejledning, som I overhovedet kan. Fordi det er jeres vejleder, der i sidste ende også skal have jer op til eksamen, og derfor er det vigtigt, at I får lavet nogle afklaringer i forhold til hinanden, hvor at niveauet for opgaven skal være, og hvad kvaliteten og indholdselementerne også skal være. Så vejledning kan man ikke slippe for, selvom man har set de her videoer fra mig. I dag, der vil jeg komme ind på noget, som jeg har talt om mange gange, som jeg kalder de 3 potplanter. Det er nogen, som jeg har med mig fra universitetet, da jeg selv studerede, og de er tilført mig af en lektor på daværende tidspunkt, der hed Peder Skyum Nielsen. Han blev senere hen professor på Københavns Universitet, hvor han selvfølgelig formodentlig også har undervist i det her. Men det er nogen, der har fulgt mig hele tiden, både gennem min egen studietid, og jeg har støttet mig voldsomt op af dem, og de har været til gavn og glæde for mange studerende sidenhen også. Så derfor vil jeg lige gennemgå mere i dag, så I forhåbentlig også kan få 1 eller 2 ting mere i den forbindelse. De der 3 potteplanter, det er nogen, der er centrale for hele opgaveskrivningen, og de skal, som Peder Skyum sagde, vandes hver dag. Og det skal jeg nok komme tilbage til, hvorfor og hvordan. Den første, det er, at nu starter jeg lige i midten, og jeg har lavet forkert på mine numre, kan jeg se, for den her skal være nummer 1. Så det laver vi lige om på. PF står for problemformulering. Nogle af jer er formodentlig opdraget til, at problemformulering skal være det første, der står i opgaven overhovedet. Jeg har præferencer for selv, at man varmer op til den, så man får forklaret, hvad det er for nogle afgrænsninger og valg, man har gjort sig i forbindelse med problemformulering. Og derfor vil problemformulering i min bog komme lidt hen i indledningen. Men igen, det kommer ind på, hvad det er for et studie, man er på, og hvordan præferencerne hos ens vejleder er. Så forhører jeg også om det. Jeg synes, det er mest naturligt, at man får, kan man sige, varmet op til, hvorfor at det lige er landet der for opgaveskriveren. Så en anden ting, som jeg plejer at rådgive om, det er at få lavet den der meget snævre problemformulering. Fordi når I kommer i gang med opgaven, så vil det være en hjælp for jer. Og I vil opleve, at når man kommer ned i materien, så skal man ikke være bange for, som regel i hvert fald, at problemformuleringen bliver for snæver. Tværtimod, hvis den bliver for bred, så bliver det bare sådan en bla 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 opgave, som ikke rigtig giver noget for nogen. Jeg har også altid rådgivet til, at man skal lave en problemformulering, som ligger op til noget undersøgende. Og der er en af ordene, man kan bruge i den forbindelse, det er hvordan. Hvordan et eller andet. Men igen, snak med jeres vejleder om det. Mange af de andre måder, man kan starte på, hvad for eksempel, det ligger op til en beskrivende opgave. Hvilke, det ligger op til en opremsende opgave, fordi så skal man bare have en hel masse pinde med, hvilke elementer indgår i sagsarbejde og mødet.
ja, det bliver man jo heller ikke meget klogere af. Men et hvordan, der bringer man det fag i spil, som man, kan man sige, skal have skrevet sin opgave om, hvis man er ude i de pædagogiske fag af en eller anden art, eller relationsfagene. Så derfor er det en god idé at starte med et hvordan. Der kan man sætte sit fag i spil i forhold til et genstandsfelt, en brugergruppe og et område. Så det er, hvordan kan man som pædagog, socialrådgiver, sygeplejerske, sosu, lærer osv. Arbejde med eller understøtte eller medvirke til, altså på at finde en brugergruppe, som jeg selvfølgelig også lige skal have valgt. Så der er også en indsnævring der, om det er indskolingsbørn, man har med at gøre, eller om det er børnehavebørn, eller om det er demente, plejekrævende patienter. Så brugergruppen, det kan være socialt udsatte, det kan være vuggestuebørn, det kan være indskolingsbørn, som jeg sagde, værkstedsbrugere, borgere i det hele taget, borgere i aktivering, som man gerne vil et eller andet med. Man gerne vil undersøge, hvordan søren kan vi som fagpersoner understøtte eller medvirke til, at det her menneske kommer videre, og der skal man selvfølgelig have et fagbegreb indover, så det kan være kompetenceudvikle et eller andet i forhold til, at XXX kan noget, som det ikke kunne tidligere. Så genstandsfeltet er også vigtigt. Det er ikke kun brugergruppen og hvad det er for nogle kompetencer, man gerne vil udvikle, men selvfølgelig også det genstandsfelt, som man skal arbejde indenfor. Hermed, der får man afklaret, kan man sige, ved at få snakket de her ting igennem i forhold til problemformulering, hvad det er for nogle genstandsfelter, som man skal ind på i nummer 2. Det kommer jeg til lige om lidt. Indholdsfortegnelsen, sludder og røvl. Indledningen varmer op til problemformuleringen. Og der skal man huske, at man selvfølgelig også kan komme ind på, hvorfor er det her noget, som interesserer lige mig. Man kan også komme ind på, hvorfor er det relevant lige netop inden for det fagområde og det fagfelt. Og den eksamen, som jeg skal op i nu, det var det, jeg snakkede om i den sidste. Man skal kigge på studieforordningerne for at se, hvad hvad er det for nogle fagkrav, der ligger lige netop til den her opgave. Fordi det skal man selvfølgelig også have med. Og så kan man lave nogle argumentationer for, også i indledningen, hvorfor man har valgt lige netop den her synsvinkelbegrænsning på det givne problem, eller den udfordring, som man nu har valgt at bruge sin opgaveskrivning på. Så en indgrænsning af problemfeltet med nogle begrundelser for det ene eller det andet. Man kan også komme ind på, om man har nogle specielle teoretikere, som man vil lave, kan man sige, opgaven omkring. Altså der skal være omdrejningspunktet for hele den her opgave. Som jeg snakkede om sidst, hvis det er en opgave, hvor der skal være empiri, så skal man selvfølgelig også have nogle forklaringer og nogle overvejelser på, hvad det er for noget empiri, man vil komme ind på. Så indledningen skal selvfølgelig også begrunde, kan man sige, og afgrænse og specificere, hvad det er, at den her opgave kommer til at handle om. Og også om opgaven har et bestemt forløb. Altså mange opgaver har det sådan, at det er nogle områder, der sådan går over i hinanden. Men der er også nogle opgaver, hvor man skal ud i forskellige områder, og så lave en samling senere hen i opgaven af de her områder, man har været ude at kigge på. Og igen kan man sige, hvis der er noget empiri, så skal man selvfølgelig også sige, okay, de teoretiske afsnit, de kommer til at handle om det og det og det, fordi det giver mening i forhold til det, den form for empiri, som jeg har valgt at gøre til mit ståsted for den her opgave. Så der er mange ting, man lige skal have lavet en afklaring på i indledningen. Og så skal den varme op til, hvordan har jeg så tænkt mig at gribe det an. Det går jo ind i det, som jeg lige har snakket om, men også hvordan har jeg tænkt mig at gribe det an, det her. Altså nogle begrundelser for, hvorfor empirien er landet, hvor den er. Reglerne på, at jeg vil gøre sådan og sådan og sådan. Det kan være praksis, der har spændt ben for, at
Jeg ville gerne have været ude og kigge der, ikke? Men det var ikke muligt, så nu har jeg været nødsaget til, at det var det her i stedet for. Så derfor bliver min undersøgelsesmetode sådan og sådan. Den er også utrolig vigtig, hvis man er flere om at skrive den. Jeg har stødt på mange studerende, som har sagt til mig, indledningen, den er vi vant til, den har vi fået opdragelse til, at det er den sidste, man skriver, fordi så kan man, det er nemmere lige at kigge tilbage over skulderen og se, hvad er det for noget, vi har gjort i vores opgave. Og så siger jeg, ja, det er det også. Den skal rettes til som det aller sidste i opgaveskrivningen, men den skal laves som det første. Det er der, man får sine tanker på plads i forhold til, jamen, hvorfor lige det her, hvorfor ikke det her, hvordan er det nu lige, hvad er det, der interesserer os, og hvilke nogle mulighedsrum har vi for at gøre noget med den praksis, som vi måske skal ud og kigge på. Og så derfor kan det også komme til at fungere som en afklaring af de tanker, man har, og man får det nedfældet på papir. Så det kan også gå hen og blive en, man kan sige, en lille aftalepapir, en kontrakt imellem dem, der skal være sammen om at skrive opgaven. Jeg har desværre oplevet, at nogle studerende sagde, det har vi styr på det her, det ved vi godt. Og da vi nærmede os næsten eksamen, fordi det havde været, så var den ene syg, og så var den anden syg, og så var der skiften på det, så viste det sig, at de faktisk ikke var enige om, hvad det var, at opgaven skulle handle om. Og så står man virkelig langt hen i forløbet og får rigtig, rigtig travlt. Så det er vigtigt at få diskuteret det her på plads med hinanden og sig selv. Og så er det rigtigt, at når man så er færdig med opgaven, og det hele bare sidder der, så kigger man på den igen og ser, er det nu stadigvæk rigtigt det her? Der kan være nogle områder, man har sagt og lovet, man kommer ind på, men det viser sig, at det var ikke relevant, eller der var ikke plads til det, eller hvad ved jeg. Og så skal det selvfølgelig ikke stå der mere. Når man så har gjort det, så går man i gang med indholdsfortegnelsen. Det er, i vores opgaveskrivning, så er det jo en indholdsfortegnelse, men som arbejdsredskab, så vil det blive dispositionen i forhold til opgaven. Så når man har fået sat sin problemformulering lige i skabet, så den rammer faget, som man skal op i, og man er enig med vejleder om, at det ser rigtig godt ud det her, så kan man begynde at kigge på, hvad er det så for nogle områder, vi skal ind på, når vi har landet den her problemformulering. Lad være med at lave problemformulering for lang. Jeg rådgiver altid til, det skal være en sætning. Det kan også ske, det er en lang sætning, men det skal ikke være en sætning, hvor man sætter et punktum, og så laver en ny sætning efter, fordi meget ofte, så vil man komme til at have mest fokus på den første sætning og glemme den anden, og så bliver der en skævhed, en forvridning af opgaven. Så forsøg at få det ind i en sætning, så den er til at overskue. Og den hænger du også på din arbejdsplads, så når man kan kigge op en gang med og sige, var det nu det her, at jeg er i gang med nu, som jeg har lovet i min problemformulering. Så det bliver et arbejdsredskab, der hele tiden er for øje. Så kan man begynde at bruge problemformuleringen, når man har skrevet op og sige, okay, jeg skal have noget om hvordanet. Det er selvfølgelig, hvordan varetager den professionelle det her. Jeg skal have noget om aldersgruppen. Jeg skal have noget om de ting, som vi nu skal arbejde med, osv. osv. Og det skal man selvfølgelig have med i sin indholdsfortegnelse. Så alt det, man får lovet herover, det skal man kunne se som indholdselementer i dispositionen i indholdsfortegnelsen. Og lave nu indholdsfortegnelsen personlig. Jeg har set mange, og det har selvfølgelig på sin vis glædet mig, at jeg har haft studerende, som har læst noget om opgaver i litteraturen, og så har de taget de der grundforståelser, som de der forfattere selvfølgelig har sagt, der skal være en teoriafsnit og så videre, og det har de bare taget og kopieret over i opgaven. Det bliver jeg ikke meget klogere af. Teori, ja, det skal der være. Men få det gjort personligt, så man kan se, hvad er det for noget teori, der er her i opgaven? Hvad er det, jeg kan forvente, når jeg går i gang med det her afsnit? Og lave gerne nogle underafsnit, også nogle underpunkter, så man kan se
jer og jeres arbejdsområder i indholdsfortegnelsen og dermed dispositionen. Noget andet, man også kan kunne se, det er vægtningen. Fordi de store hovedområder i jeres problemformulering, de skal selvfølgelig også have mest plads i jeres opgave. Så det er det næste, man kan bruge indholdsfortegnelsen til. Når man har lavet sin indholdsfortegnelse, og man synes, det ser fint nok ud det her, så lav 2 kopier. Den ene, det er det, som den skal se ud, når den kommer til at blive sat først i opgaven. Den anden bruger du som arbejdsredskab. Og det gør det på følgende måde. Når du nu går i gang med at læse lidt mere snævert i forhold til, hvor din problemformulering er landet, så har man lige nogle små citater og et eller andet, og så kan man plotte det ind under de områder, hvor det hører til i opgaven. Meget ofte så går man jo i gang med nogle af de der hovedelementer i forhold til indholdselementerne, som kunne handle om brugergruppe for eksempel. Men meget ofte så kommer der også nogle små guldkorn, som man kan bruge i nogle af de andre afsnit. Og der er jo ikke nogen grund til, at man ikke gør det så. Det kan godt være, når man kommer til afsnittet, hvor man har lavet sådan en lille henvisning til den der bog om aldersgrupperingen, eller hvad det er, man har læst i, at man så tænker, den kan alligevel ikke bruges. Jamen så ud til højre med den. Men ellers vil man allerede, kan man sige meget tidligt i opgaven, have nogle små trædesten i de der forskellige afsnit. Så man har allerede et lille ståsted, inden man går i gang med afsnittet. Så det der hvide papir, hvor man let kan blive, hvad skal jeg dog skrive om det her? Dem har man allerede taget hul på den, næsten inden man går i gang med afsnittet. Så det er også, kan man sige, et lille tip herfra. Og det var det, jeg var inde på sidst. Husk at lave nogle gode noter, hvor at I får lavet nogle henvisninger, så I kan finde tilbage til, hvor I har jeres guldkorn fra. Ja. En anden ting, som du kan bruge kopi nummer 2 til, det er, at når du nu har fået lavet den her indholdsfortegnelse, og som jeg sagde før, man skal kunne se hovedområderne, for de skal fylde mest. Lav et overslag på, hvor meget af de her sider skal fylde i forhold til de anslag, du må bruge. Jeg har haft studerende, som godt kan det der med anslag. Jeg har haft det selv bedst med at lave sider cirka, og det er jo også anslag på sin vis. Det er bedre købt erfaring, vil jeg sige. Fordi når man går i gang med en opgave, så er man tændt, når man tænker, det her skal også med, og det her det skal også med, det her skal også med. Og så har man måske lavet 2 af afsnittene i den her, men de fylder sørme en tredjedel af opgaven. Og det er så svært at skulle slå sider, afsnit ihjel, som man har siddet og kæmpet for. Så hvis man laver et overslag i sin disposition og siger, at det her det må fylde så meget, ja, så har man allerede, kan man sige, styr på, hvis jeg bruger mere her, så ved jeg, at jeg skal ned og finde det i et af de andre afsnit. Det er også muligt. Det sker også af og til. Men du ved allerede, når du sidder og skriver, at du skal være lidt økonomisk med, hvad der skal med i det her afsnit, fordi ellers så kan det være, at du skal være meget stram, når du kommer længere frem. Så det her det er et godt arbejdsredskab til ikke at få det, jeg kalder en fortung opgave, hvor man tror, man har alverdens sider at bruge med, men det viser sig til sidst, at det har man jo ikke. Så det var også et lille fif. Ja. Et rigtig, rigtig godt redskab, som sagt. Ja. Ellers så er der jo, kan man sige, ja, jeg har været rundt på nogle af de her ting herovre, så at I også lige får det lidt på skrift, hvad det er for nogle ting.
Så lav en snæver problemformulering med et hvordan, hvis det passer ind i det fag, som du har gang i, brugergruppe, kompetenceområder, genstandsfelt osv., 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 som man kan kunne se i indholdsfortegnelsen. Vægtning i opgaven. Lav sideoverslag, lav 2 kopier. Og så var der litteraturlisten. Litteraturlisten skal være lødig. Sørg nu for at få en lødig litteraturliste. Fordi det er i litteraturlisten, at man kan se det grundlag, du står på i din opgave. Og sørg for at få alle dine referencer, altså få tjekket op på, om de ting, du har med i opgaven nu også er i litteraturlisten. Nogle gange så sker der også det, at man sorterer lidt ud i sine opgaver, og så ryger der noget ud. Og der skal man selvfølgelig også sørge for, at man får ryddet op i sin litteraturliste. Så det er derfor, at de der potteplanter, de skal vandes på daglig basis. Man skal lige rundt og sige, nu lavede jeg lidt om her, okay, jamen så må jeg jo også lave lidt om herover. Og nogle af de ting, som jeg troede, der skulle med her, dem skal jeg så ikke mere have med. De skal ikke repræsenteres i opgaver mere. Så det er noget, man skal kigge på dagligt. Hvis ikke man har en god litteraturliste, så vil man kunne risikere, at meget af det, man kommer rundt i opgaven, er påstande eller synsninger. Og det giver ikke så meget. Man skal hele tiden sørge for at have grund under fødderne, når man laver nogle valg, når man laver sin argumentation, når man laver sit diskuterende afsnit. Der skal man også have noget under fødderne, og fra tidligere i opgaven, så man kan trække ned og sætte i sving i forhold til diskuterende afsnit. Ja. Når de her 3 potteplanter er på plads, det tager lang tid, vil jeg sige, inden de sidder der. Men når de sidder der, hvis man har været flere om det, og man har fået diskuteret igennem, hvad man skal have med og ikke med, så er der sådan set kun at gå i gang med at skrive opgaven. Hvis indholdsfortegnelsen sidder i forhold til problemformulering, når man har fået lavet argumentationer for hvorfor osv. og hvordan, altså metodeafsnittene, så er det bare transpiration. Altså at sætte sig ned på sin flade og komme i gang. Og der kan man også bruge sin indholdsfortegnelse til, sin indholdsfortegnelse som et arbejdsredskab. Der tager man toeren igen, og så siger man, jamen her, jeg har så lang tid at bruge til min opgave. Her, der skal jeg være den. Her skal vi være den, og her skal vi være den. Og sidst men ikke mindst, sæt nu god tid af til sidst. Sådan en 3-4 dage. Der sker altid noget i løbet af opgaveskrivningen. Ens barn bliver syg, man bliver selv syg. Ens makker bliver syg, hvis man er et makkerselskab. Eller man kan ikke få lige den bog, som man skal stå og bruge. Eller. Der er altid noget, som spænder ben. Så det er godt at have en buffer til sidst, også i sin planlægning af, hvornår man skal være på hvilket tidspunkt. Når man så går i gang, jamen så bruger man selvfølgelig sin indholdsfortegnelse til at sige, jamen nu går jeg i gang med det her, og så måske også fordele opgaverne efter det. Der skal I være ops på, hvis I flere om opgaven, at I får lavet en fordeling, hvor I begge to, eller hvor mange I nu er, kommer rundt om de forskellige niveauer. Det kan ikke hjælpe noget, den ene kun skriver teoriafsnit, og ikke kommer rundt om nogle af de andre, fordi de beskrivende afsnit giver ikke så meget, som der, hvor at man får sat tingene i spil. Det giver heller ikke så meget at lave en indholdsfortegnelse. Så sørg for, at alle får
noget på alle niveauer, sådan at man får fagligheden under fødderne. Som sagt, det kan bruges som arbejdsredskab. Jeg vil råde dig til at få lavet en god disciplin i forhold til, når du laver din opgave, sådan at du står forholdsvis tidligt op og kommer i gang, for lavet en lille formiddagspause, en lille frokostpause og en lille eftermiddagspause, og så stopper, sådan at du har den sidste del af eftermiddagen fri. Så hvis man har disciplin, kan man sige, i den første del, så har man også råd til at kunne holde fri til sidst, for ellers så bliver man bims til sidst. Og specielt hvis man har børn, så skal man altså også have tid til at tage sig af dem og familien i øvrigt. Ja. Jeg tror sådan set, det var det, jeg ville komme ind på i dag. Næste gang, der vil jeg også måske snakke lidt ind i det her, men ellers så vil jeg snakke om, når nu at den her opgave er blevet færdig, den skriftlige del af det, og man har sendt den afsted. Selvfølgelig gjort alt det, man skulle, altså alt det, der skal til også, som jeg jo ikke lige har nået at komme ind på nu her, men som man bruger sin vejleder på, få lavet korrektur og alt det der. Sørg for, at det er så skarpt, altså alle de der krav der, fordi det er noget af det første, som eksaminator og censor ser. Og det er noget af det nemmeste at komme om med. Det er at sørge for, at skriftstørrelsen er på plads, at pagineringerne er på plads, at indholdsfortegnelsen er på plads, altså alle de der tekniske ting. Sørg for, at det er i orden. Det er bare, det er røv til sædet. Og det er bare at tage sig tid om det, og derfor planlægningen kan man også se på sådan nogle områder, som eksaminator og censor. Så få styr på det. Det er det, der springer i øjnene som det første. Så som sagt, næste gang, der handler det om tiden efter, at man har afleveret opgaven. Hvordan bruger man den bedst? Hvordan får man forberedt sig frem mod eksamen? Er der nogle specielle ting, man måske skal huske? Så nogle små tips i forhold til det. Det er det næste, det handler om. Hvis du kan lide det her, så må du gerne give mig et lille like. Du må også gerne skrive, om der er et eller andet, jeg skal komme ind på, som I synes, I mangler. Og det gør heller ikke noget, om I sådan lige siger, abonner på den. Det vil jeg blive glad for. Så jeg håber, vi ses igen. Hej hej.